Her der kigger vi på vores nye CC200. Det er en meget kraftig tablet, som vi har valgt at bruge til vores Icon Sight Excavator. Jeg giver lige en tur rundt i hele systemet her, og vi starter oppe i toppen, hvor vi har vores projekter. Og jeg trykker her, så kan jeg se, hvilke projekter der er lagt ind. I det her tilfælde er der kun to projekter. Jeg kan lave nye projekter hernede, hvis jeg kommer ud til jomfruelige projekt. Hernede kan vi downloade vores projekter fra Connex blandt andet, eller fra en USB-stik. Hernede i bunden kan vi ændre på, om det er listevisning, eller om det er gittervisning. Og endelig kan vi sortere det over på den her, om det skal være alfabetisk eller sidst brugte. Jeg trykker på huset. Neden under projekter har vi vores jobs, og vores jobs går ud på, at vi sorterer i, hvad det er, vi har opmålt. Vi holder afvanding for sig, vi holder bundsandsopmålinger for sig, stabil grusopmåling, røgjordsopmålinger for sig, og der deler vi dem op i jobs. Vi kan yderligere dele det op i koder ind i gravmaskinen, men det viser vi i en anden video. Nede i bunden har vi import og delete. Hvis der kommer en ny revision, så kan vi importere den fra Connex. Vi kan eksportere vores målinger hernede, og endelig kan vi lave rapporter. Nede i bunden har vi vores settings, vores indstillinger. De er konfigureret fra vores side af, men det er klart, at du kan lave dine egne ændringer herinde. Hernede har vi blandt andet også Connex, hvor vi har lavet opsætningen til Connex herinde, og som I kan se, jeg kan stoppe min forbindelse, og jeg er forbundet både til internettet og til Leica Connex. En lille vigtig detalje hernede, det er, hvis jeg går ind i en undermenu som her, så har jeg altid huset, og når jeg trykker på huset, så går jeg retur ud i hovedmenuen. Det var de ting, vi lige havde her rundt i kanten. Så går jeg til selve applikationerne. I det her tilfælde har vi tre applikationer. Gravmaskine, koordinatsystem og en lommeregner. Hvis du har en Icon Sight løsning, hvor du også har en GPS-antenne til, så vil du have flere ikoner herinde. Blandt andet afsæt, opmål, volumenberegning, kontrollere med videre. I det her tilfælde sidder vi på en gravmaskine, så derfor har jeg kun tre ikoner. Jeg trykker på gravmaskine-appen. Og nu er vi inde, hvor vi har et indlæst projekt. Jeg starter heroppe i toppen, og så går jeg lige med uret hele vejen rundt og fortæller, hvad vi har. Heroppe i toppen, der kan vi se, at vi har fast løsning. Vi har en knappenål og et kryds. Det er ens betydende med, at vi har fast position. Jeg kan se antallet af satellitter, min maskine måler på. Og i næste ikon kan jeg se, om jeg er koblet til min Smart Junction Box og min ICG100. Jeg kan se min Bluetooth-forbindelse og min batteristatus. Herovre i siden, der kan vi se med de gule prikker her, at jeg har fem forskellige sider at vælge imellem. Jeg kan trykke her, gå til den næste side og næste side igen. Og de sider her kan jeg ændre, som jeg har lyst til. Jeg trykker og holder, og så kan jeg vælge, hvad jeg gerne vil have vist herude. Eksempelvis her, der vælger jeg min terrænmodel, og så har jeg nedstik i venstre side og nedstik i højre side. Jeg fortsætter hernede i bunden. Hernede, der har vi mit referencepunkt. Når jeg trykker her, så skifter jeg referencepunkt til højre side, referencepunkt til venstre side og referencepunkt igen i midten. Det her, det er også der, hvor den tager en måling, hvis I ønsker at registrere punkter ud i marken. Nede i bunden, der har jeg min målebjælke. Den har jeg aktiveret herinde i værktøj. Den kommer jeg til om et lille øjeblik. Nede i højre hjørne har jeg min lagkontrol. Der kan jeg se, hvilke filer jeg har indlæst, og hvilke jeg har synlige, og hvilke jeg har aktive. Jeg kan yderligere åbne dem her, og gå ned og tænde og slukke for de enkelte lag. Når jeg engang er tilfreds med mit valg, så trykker jeg på fluebenet, og så er jeg klar til at køre. Plus og minus i loopen. Plusset siger sig selv, så zoomer jeg ind. Minus, så zoomer jeg ud. De to knapper har to funktioner, og det kan I se med en lille trekant nede i bunden. Trykker og holder jeg på plusset, bliver den grøn, og så zoomer den og centrerer den der, hvor jeg trykker. Når jeg er færdig med den funktion, trykker jeg på den igen. På den anden knap, minusknappen, trykker og holder jeg, laver jeg zoom extend, så får jeg hele mit projekt at se. Jeg zoomer ind igen og vælger det zoom-niveau, jeg gerne vil have.
Hernede der har vi i'et. Der kan vi slå mit tool view til og fra, som I kan se. Så er det kun maskinen set ovenfra, jeg kan se nu. Hvis jeg gerne vil se min skov, slår jeg tool viewet til igen. Hernede har jeg også mine lysbjælker, cut field view, min orienteringskonfiguration, om det skal være mod nord eller maskinens retning. Og hernede har jeg også min excavator visibility. Her kan jeg bestemme, om jeg vil se hele min maskine, skovlen eller kun skæret. I det her tilfælde vælger jeg maskine. Hernede har jeg en listevisning af mine indlæste punkter. Så kan jeg se koordinaterne på alle mine punkter. Jeg kan gå tilbage til listen, eller jeg kan gå tilbage til mit kort view. Jeg har mine favoritter hernede, regnemaskine og to gange kamera. Hernede i værktøjskassen, der har vi så mange ting, at vi har delt det op i to. Lige nu kan I se, at jeg har valgt dual cut fill, det vil sige, at jeg på venstre og højre side af min skovl har mit nedstik. Derudover har vi en cross slope indikator, som I kan se, så kan jeg slå det grønne bånd til og fra nedenunder. Vi har en kalibreringsmenu, en skovlmenu, hvor I kan vælge jeres skovle inden. De ligger her. Jeg går tilbage, går i værktøjskassen igen, og endelig kan jeg justere min højde her, hvis I har en generel afvigelse ude på pladsen. Under General har jeg min automatiske opmåling, min målebjælke, som jeg kan slå til herinde, så får jeg den bjælke hernede. Jeg hopper i værktøjskassen igen. I kan vælge en referencelinje, lave en højdereference, lave et vertikal offset til jeres overflade. Hvis I eksempelvis har fået en færdigvejs overflade ud, kan I dykke med 20 cm, hvis det er det, der skal på i asfalt. Det gør I på den knap her. Endelig har vi hold fald, fortryd og slet punkter. Det var det, der var inde i værktøjskassen. De sidste ting, jeg lige vil gennemgå, det er det, vi har i den menu heroppe. Vi har en automatisk centreringsknap. Jeg kan jo bladre mig langt, langt, langt væk fra min maskine og igen centrere på den her, så kommer jeg tilbage. Jeg kan vende min tegning i 3D, sætte den tilbage til panorær og trykke på nordpilen, så får jeg det hele i 2D igen. Det var en tur rundt i funktionerne i iConSight Excavator.